Ja, vi har så valgt at fortælle lidt om ekstern analyse. Der er 3 modeller til det. Der er selvfølgelig dele af torvsanalysen, som også er relevante her, men for at få ligesom komme rundt om det hele, så er en Pestel eller Stiebel-modellen egentlig den bedste. Vi har valgt at kigge på Stiebel-modellen, for den har alle parametre med indover. Nu vender jeg lige tavlen her, så vi kan se, hvad de forskellige ting står for. Vi har i toppen, der er S, det står for social. Der går ind og kigger på det sociale, familiemønstre, velfærdsniveau, sociale ordninger, men samtidig også uddannelsesniveauet i det område. Det fortæller lidt om, hvordan den arbejdskraft, du kan hente i det område, du er i, hvordan den er relevant for dig. Det kan være, at det har et meget lavt velfærdsniveau og et meget lavt uddannelsesniveau. Det vil så sige, at du har svært ved at hente arbejdskraft, som har de der større opgaver i virksomhederne. Derfor kan det være relevant at hente arbejdskraft udefra, hvis du ligger i et område, hvor der er generelt lavt uddannelsesniveau. Næste punkt, det er teknologi. Der kigger vi på logistik, produktion, udvikling. Logistik, det kan være infrastruktur. Det handler også om din placering. Det er den måde, du får leveret varen væk fra din bedrift på, eller væk fra dit firma på. Produktionen, der er det udvikling i produktionen gennem teknologiske fremskridt. Det kan være nye maskiner, det kan være nye redskaber, der gør det nemmere og bedre, og ender med et bedre slutprodukt for din virksomhed. Kigger vi på E'et, så står det for economic. Der kigger vi på økonomien i selve firmaet. Der kigger vi på indkomst, finans- og pengepolitik og valutakurser. Det er meget de der udefrakommende faktorer, som har rigtig stor indvirkning. Finans- og pengepolitik, valutakurser, det er meget med samhandel med omverdenen. Falder den danske krone meget, så vil det være nemt for os at afsætte vores varer. Modsat stiger den danske krone meget, så vil det være dyrt for udlandet at købe vores varer, og derfor bliver det svært for os at eksportere efter dem. Til gengæld kan vi så på det tidspunkt hente råvarerne ud fra udlandet noget billigere. Kigger vi på ecological, det er jo generelt miljø, vi kigger på her. Der bliver kigget meget på forbedringer, forurening, genbrug og CO2-neutralt. Det er meget det, der er oppe i vælten lige nu hos mange politikere også, at vi skal gøre alting så grønt som muligt. Det skal være så rent som muligt. Og det er en utrolig stor ting inden for landbruget især, hvor der bliver slået meget ned på, at vi skal bruge mindre sprøjtemidler, og vi skal bruge mindre antibiotika til dyr. Og det er helt sikkert et vigtigt punkt. Kigger vi på P'et, så står det for political. Der kigger vi på regeringen, vi kigger på EU, vi kigger på internationale organisationer. Regeringen, det er den lovgivning, vi har i vores eget land, og EU er selvfølgelig den lovgivning, der ligger over vores statslovgivning, hvor der kommer nogle retningslinjer for EU, som vi skal vælge at følge. Og der styrer man selvfølgelig selv i landets regering, hvordan man vælger at implementere de love, men de skal alle sammen overholdes, for at man kan indgå i samarbejde i EU. De internationale organisationer, der er WTO, World Trade Organization, er utrolig vigtigt. Det handler om at nedbryde toldbarrierer, så der kommer større eksport og import fra indland til udland. Og det handler generelt om, hvordan virksomheder handler på tværs af landegrænser. Lov, der kigger vi på loven. Det er regler, love og reglementer, og det er selvfølgelig noget, man bliver nødt til at forholde sig til som virksomhed. Det er der, hvor mange af de store problemer de opstår. Vi ser det meget inden for landbrug med vandplaner osv., men det sker også inden for andre virksomheder, hvor der kan komme nogle lovgivning inden for sikkerhed, inden for miljø, og det er noget, vi alle sammen er underlagt, og det kan være utrolig kostbart for virksomheder, og der skal man være meget opmærksom på det her. Ethics, det er holdninger hos forbrugeren, og det er især med hensyn på vores afsætning. Man kan kigge på sådan noget som tøjfirma, der får produceret deres tøj af børnearbejdere i Kina. Det bliver der slået meget hårdt ned på. Vi har dyrevelfærd i landbruget, som der også bliver slået meget hårdt ned på. Og det er meget forbrugerens holdning til det produkt, du laver. Den måde, du har fået produceret produktet på, om den er etisk korrekt, om det er noget, forbrugeren kan forholde sig til. Og hvis du kigger på alle de her punkter, så får du et godt overblik over din virksomhed, hvordan du står og hvordan du bliver påvirket fra omverdenen. Og det gør også, at hvis du bliver ved med at holde øje med det her, så kan du være klar til at lave nogle forbedringer på din ejendom eller din virksomhed, inden at loven egentlig træder i kraft, så det ikke bliver et kæmpe spring, men det er noget, du kan gennemføre stille og roligt, så du egentlig er på forkant med tingene. Det var vores gennemgang af Stiebel, Pest og Pestel. Håber I kan bruge det.